Velkommen til Mordors og Monopolet, hvor dagens tema er IS og kalifatet. I dag er IS rykket endnu længere frem i Syrien og Irak, og konfrontationerne virker endeløse. Konflikten kommer af, at de ekstremistiske muslimer kæmper for at oprette et kalifat i hele den muslimske verden. Noget, som vi ikke har set siden det osmanniske riges sammenbrud i 1924. Et kalifat betegner en styreform styret af en kalif, bestående af sharias leveregler. IS ønsker, at dette kalifat skal omfatte hele den muslimske verden. Dog begynder IS i dele af Syrien og Irak. Denne tilslutning til kalifatet har gennem tiden været langt mere magtpolitisk beslutning end en religionsbeslutning. Velkommen til det. Med os i studiet i dag har vi 3 gæster, som vil diskutere det her emne med os. Til at starte med vil jeg præsentere Freja Jensen, som er lærerstuderende på Københavns Universitet. Dernæst har vi Maria Rahema, som er sygeplejerske i Odense. Og til sidst vil jeg præsentere Masoud Zahir, som kommer fra Grimhøj Moskeen i Aarhus. Velkommen til alle sammen. Tak. Tak for det. Hvad er holdning til det her problem? Og skal de danske muslimer indrette sig efter kalifen, kalifatet, eller skal de indrette sig efter den danske lovgivning? Masoud Zahir, du kommer fra Grimhøj Moskeen i Aarhus. Hvad er din holdning? Jeg synes, det er en rigtig god idé. Det er en del af det at være muslim, som jeg ser det. Maria, du er også muslim. Er du enig med Masoud? Nej, det er jeg ikke, for jeg synes, nu har vi placeret os i Danmark, og vi er under den danske lovgivning og det danske system. Det vil derfor ikke give mening, at vi skulle have et kalifat ind, som skulle styre os i Danmark. Og det vil også være svært for det danske system at have 2 statsstyrer i Danmark. Masoud, hvorfor er det, at du så gerne vil være under den her kalifat, og ikke den danske regering? Først er det vigtigt at påpege, at det her med, at vi gerne vil have kalifat i Danmark også, det er ikke noget negativt ment mod regeringen. Det handler simpelthen bare om, at Muhammed var den første kalif med et samfund under sig, og derfor vil vi muslimer i dag også gerne høre sammen og på den måde styrke vores umma. Og på den måde så bliver det også nemmere at overholde de påbud og love, som er for de enkelte muslimer. Hvad kan det være for nogle forbud? Det, som i islam er haram, det vil automatisk være forbudt, og det, som i islam er halal, det vil automatisk være tilladt. For den enkelte muslim, som vil muamalat og sharia, vil automatisk være en del af samfundet, og dermed så vil det være nemmere at gøre. Og så er der en anden lille detalje med, at hvis man kan komme til at gøre det, som den danske regering siger, selvom det er måske er modstrid med Allah. Og det er ikke særlig godt for en muslim. Det der kaldes shirk, og det er ikke godt. Maria, nu er du jo også muslim. Så er du vel enig med Masoud? Ja, man kan sige, at det ikke alt, der er lige vigtigt som muslim. Og jo, som muslim, så kan man komme til at følge det danske system mere, end man følger Allah. Men der synes jeg, at det danske system det er meget god til at give plads på arbejdspladsen til, at man kan dyrke Allah. Så derfor vil jeg ikke sige, at vi skal have et nyt styre for at være muslim i Danmark. Men når nu det er historisk fakt, at Muhammed han var både religiøs og politisk leder, så synes jeg for mig, at det er et tydeligt tegn på, at kalifen også skal være det den dag i dag. Freja, hvordan vil du have det, hvis de danske muslimer de skulle indordne sig under kalifatets lovgivning i dag? Jeg synes, det er under al kritik, at de danske muslimer skal indordne sig under det her kalifat. Fordi i Danmark, der hører vi alle under den samme lovgivning. Og ved at gå ind og ændre på det, jamen, så bliver der skabt en splid. Hvis muslimerne i Danmark får lov til at leve under den muslimske lovgivning, så har vi lige pludselig folk i Danmark, der render rundt og henretter hinanden. Og det er på ingen måde en type terror, der hører hjemme i Danmark. Det er rigtigt, der skal henrettelser i Mellemøsten. Men det er fordi, vi vil oprette kalifatet. Der skal altid grusomme ting, når man prøver at oprette en styre. Og Vesten er jo sådan set heller ikke meget bedre, fordi når de prøver at skabe ro og orden i Mellemøsten, så sender de en masse soldater ned, som dræber en masse uskyldige civile. Så snart kalifatet det bliver oprettet, det bliver et anerkendt styre, så skal der også nok komme ro i Mellemøsten. Hvis det nu er tilfældet, så er der ingen grund til, at muslimerne i Danmark de skal indordne sig under det her kalifat, når de alligevel bare kan rejse hjem til Mellemøsten og følge den politik, der er i stedet. Hvilket leder mig videre til næste spørgsmål, for hvor ligger grænsen mellem religion og politik?
Jeg synes som sådan ikke, der er nogen decideret grænse. Fordi, som jeg også har nævnt tidligere, så på Muhammeds tid, der flyttede hele os sammen politik, religion og militær. Og det sker sådan set også i dag. Og det er meget almindeligt i et samfund. Hvis vi fx tager Danmark her, jamen så for mange år siden, der erklærede Harald også danerne for kristne. Så der flyttede det jo også sammen. Ja, og jeg vil heller ikke sige, at der er en grænse mellem religion og politik, men at man som muslim selv vælger den politiske holdning eller det politiske parti, man er tilhører af, og som passer til en selv og ens religion. Og dermed sagt skal alle muslimer jo heller ikke høre under det samme parti, men de har mulighed for selv at vælge, hvad de hører under, og hvad der passer til dem. Tak til jer. Freja, har du en sidste kommentar? Ja, jeg synes, det er rart at bo i Danmark, og jeg synes, muslimerne skal selvfølgelig også have lov til at bo her og føre deres religion, men det kræver så også, at de indordner sig under den danske lovgivning. Det var også alt for nu. Tak fordi I kunne komme, og tak fordi I havde at sige. Og det bliver spændende fremover at følge med i IS' udvikling og hvordan det går ned i Mellemøsten. Og tak til jer seere, fordi I vil se med. Og husk at se med næste torsdag i Morgenlovsmonopolet, hvor vi har emnet hinduismens sekularisering i Asien. Tak for nu.